Vilslev. Vilslev Kirke, nummer 261. Vilslev Kirke fra omkring 1175 er indviet til de søfarendes helgen Sankt Nikolaj. Den er bygget af vulkansk tuf fra Køln-området, som så mange af kystens kirker. Skib, kor og apsis er bygget i romansk stil. Tårnet samt våbenhuset er senere tilføjelser i gotisk stil. De smukke kalkmalerier fra omkring 1225-1250 forestiller Kains og Abels offer. Kun Abel er bevaret i korbuen, og Kristi indtog i Jerusalem palmesøndag på triumfbuen. Altertavlen er fra 1684 og forestiller nadveren, Kristi dåb, Getsemane have og korsfæstelsen. Prædikestolen er fra omkring 1600. Vilslev Kirke var ejet af Riber Kjærgaard senest fra 1697, og om herregårdens initiativer vidner årstallet 1784, samt initialerne for Christoffer Frederik von Gersdorff og hustru Margrethe von Rosenørn på skibets vestlige gavl. Sognets bønder købte den i 1786 for ca. 6.300 rigsdaler. Lidt vest for Vilslev Kirke udgravedes i 1980'erne 10 huse fra 1050 til 1150. Granskning af fotografier taget fra luften afslørede husenes eksistens. Vilslev Spang, nummer 262. Bag kirkegården ligger en lille gangbro. Her kan man krydse Kongeåen og dermed grænsen mellem Nørrejylland, det vil sige Kongeriget Danmark, og Sønderjylland, det vil sige Hertugdømmet Slesvig. Kongeåen dannede en grænse mellem Danmark og Tyskland fra 1864 til 1920, men her mod vest gik grænsen syd om Ribe. Vilslev Spang var både en gangbro og et vadested. Det betød, at dyrene kunne vade over Kongeåen, mens mennesker kom tørskoet over. I 1940 blev der bygget en ny vejbro lidt længere mod øst, og turen over Vilslev Spang blev en omvej. Vilslev Sogn ligger på begge sider af Kongeåen. Området syd for Kongeåen hørte under hertugdømmet, men noget af jorden hørte under kongeriske godser som Riberhus. På grund af de indviklede grænseforhold måtte sogneboerne modsat alle andre gå over åen uden at betale told. Et toldsted blev oprettet i 1791 og nedlagt i 1851. Toldskiltet ses på toldgårdens gavl lige sydøst for spangen. En kro lå lige over for toldstedet, og det hed sig, at tollerne tit blev inviteret over på et krus øl eller en dram, for så kunne smugleriet foregå i fred og ro. Også købmandsbutik, farvergård, mejeri og IOGT loge lå her. IOGT står for International Organization of Good Templars, en international afholdsorganisation. Det lille samfund ved Vilslev Spang var derfor et lokalt samlingssted for både afholdsmænd og dem, der gerne tog turen forbi kronen. Et mejeri blev oprettet i 1885 og placeret ved Vilslev Spang, hvor der var mest trafik. Da den nye bro lidt længere mod øst blev taget i brug i 1940, blev mejeriet flyttet. Skolen over for mejeriet blev indviet i 1953.